Start med at finde den form, som passer til din negl. Og vælg så, hvilken polygel du vil bruge. Jeg har valgt Soft Pink, som jeg forsigtigt presser ud i min negleform. Og med en pensel dyppet i Slip Solution fordeler jeg nu polygelen ud i negleformen. Og nu kan du påføre den på neglen, hvor du forsigtigt giver den et lille pres. Hvis noget af polygelen skulle hænde og ryge ud fra negleformen, så er det vigtigt, at du fjerner det med en pensel dyppet i Slip Solution. Og nu kan du hærde din negl. Nu kan du fjerne formen og file din negl til. Du kan file formen af neglen til, og så skal overfladen være helt smooth. Nu kan du cleanse din negl, og så er du klar til at påføre topcoat. Topcoaten påføres på hele neglen, og herefter kan du hærde i 60 sekunder. Sidste step er som altid negleolie, og din negleforlængelse er nu færdig. Negletippen vi brugte har en stærk C-kurve, som har hjulpet til med at skabe en rigtig fin apex.